Når jeg møder ind på arbejde, er det simpelthen så fedt at blive mødt af mine kollegaer og mærke, at de har ventet mig, og at de gerne vil mig. Og på den måde, så kan vi levere noget over for den gruppe, vi har med at gøre som pædagoger. Jeg kan huske her for et stykke tid siden, vi havde en kollega, som havde været syg og havde svært ved at klare nogle af sine jobfunktioner, hvor vi skulle planlægge os ud af det ledelsesmæssige og få det til at hænge sammen. Hvor det viser sig, at hans kolleger og ham selv havde byttet rundt på nogle ting, og tingene fungerede, uden at der egentlig var nogen, der lagde mærke til, at der var et problem. Det er jo fedt, når de tænker på hinanden og så selv bare får tingene til at fungere. Det gør mig glad. Den sidste gang, jeg mærkede arbejdsglæden sådan, helt konkret, det var, da jeg havde været på uddannelse og ikke havde været ret meget i institutionen en hel måned. Men den velkomst, jeg fik, det gjorde mig simpelthen helt høj. Altså, de var rigtig glade for at se mig og bød mig velkommen tilbage, så det var helt fantastisk. Det er noget, der giver energi og sådan drive til at simpelthen bare komme hver eneste dag. Fordi jeg er meget alene ude i marken, synes jeg også, det er dejligt at komme tilbage på rådhuset og snakke med nogle kollegaer og grine lidt over kaffen. Jamen, arbejdsglæden, det er jo dejligt at kunne kombinere sit arbejde som serviceleder med en familie med 3 små børn og en mand, som er selvstændig. Arbejdsglæde er også at have tryghed i sit arbejde og have friheden til at kan gøre nogle ting. Og så bagefter få at vide, tak for hjælpen. Altså, det skaber simpelthen arbejdsglæde og kan få den der respons bagefter og sige, det er dejligt, vi har dig, og tak for hjælpen. Altså, jeg synes, det er vigtigt, at jeg hører, hvad mine medarbejdere de siger imellem linjerne. Også med en medarbejder, der skulle op til køreprøve, så siger jeg så, ved du hvad, hvis du består, så kommer jeg med rundstykker og wienerbrød. Så at kunne gøre det og give dem den glæde, altså det så mine ledere. Det synes jeg, det er skide godt. Og det glæder mig hver evig eneste dag. Også at kan sige, ja, du kan godt få fri, eller ja, det skal jeg nok lige hjælpe dig med. Og i den du, altså have en forståelse for de mennesker hver især. Det